Ja, så er det mit privilegie at uh, kunne uh, byde velkommen til det her foredrag om uh, kraft eller om cancer. Og uh, to ord om mig selv. Jeg er uh, lægestuderende med cirka et halvt år tilbage på studiet, og uh, det er det, der er min baggrund for at kunne uh, snakke om de her ting. Og uh, cancer det er jo et meget, eller kraft som det hedder i folkemålene, det er jo et, et meget alvorligt emne, og uh, vi kan selvfølgelig ikke, nå at, at gå i, i detaljer med, med ret mange ting, men vi skal prøve at tage de overordnede linjer, vi skal prøve at gøre det så nemt forståeligt, som vi overhovedet kan, så vi alle sammen kan følge med. Um, og uh, jeg har valgt at tage sådan et billede her med til at starte med, bare lige for at illustrere, hvad det er, vi, vi, vi snakker om. Uh, og uh, det her, det er en, en, et billede af en pige, at der måske nogen af jer, der kan se, som uh, har uh, kraft. Og uh, det, som er specielt ved, ved kraft, det er, at, at folk de er næsten lige så bange for behandling som for selve sygdommen. Og øh, det er den grund til, at man kan se, at hun ikke har, har noget øh, hår på hovedet. Det er jo selvfølgelig, fordi hun har været igennem den behandling, der hedder kemoterapi. Den kommer vi også til at se lidt mere på i dag. Øhm, så øh, det her, det, hvis, hvis cancer har et ansigt, så synes jeg, at det her det var, det, var det der passede bedst. Og det illustrerer meget godt, hvorfor at, øh, at folk de tager det alvorligt. Er der noget, der kan få danskere op af stolen, så er det, når man siger ordet cancer. Faktisk, nogle steder i USA, så er lægerne holdt fuldstændig op med at nævne ordet, når de skal lave undersøgelser for deres patienter. Så i stedet for at sige, at nu kommer vi til at undersøge for cancer, så siger de, nu laver vi en undersøgelse for den sygdom og den sygdom og den sygdom. Og så måske, bare for en sikkerheds skyld, laver vi også undersøgelser, for det kan måske også være C-ordet. Så de nævner slet ikke kan, de siger bare the C-word på engelsk. Og det er fordi, at de har fundet ud af, at folk, de, de går simpelthen bare i sort, hvis de, hvis de, bliver konfronteret med ordet. Så, så, så angst det er der er mange, der er for, for, det her, den her sygdom her. I Danmark så er der ca. 35.000 tilfælde om året. Og i Danmark så har vi den tvivlsomme fornøjelse, at vi har faktisk verdensrekorden som vi kan se her på øh, cancertilfælde. Der er ingen lande i verden som har en højere forekomst af alle former for kræft end i Danmark. Men øh, spørgsmålet det er jo hvad er cancer? Cancer det er jo ikke bare cancer. Mange gange i medierne så bliver det fremstillet som en homogen sygdom, og det er det jo selvfølgelig ikke. Tværtimod så så ved man, at jeg har taget sådan en lille liste med her, som, øhm, som vi gerne skulle kunne gå op på skærmen. Og det er listen over de mest almindelige former for kraft. Man kan jo få kraft i næsten hvilken som helst lægemestel. Og øh, der er over 100 på den her liste her. Og de er vidt forskellige. Der er nogle af dem, som er, hvis man får den diagnose, så er det næsten det samme som at, at få en dødsdom. Og så er der andre, hvor det stort set er ufarligt, og man overlever næsten altid, og behandlingen er måske ikke engang særlig hård. Så der er kæmpe forskel på cancer. Cancer det er altså ikke bare cancer. Og øhm, man kan spørge sig selv, hvad er det for noget det her? Hvad er det, der gør, at pludselig så vokser der øh, svulster frem i vores krop af vores egne celler, som engang var raske? Og så ender det med at, at slå os ihjel. Hvad er det, der sker? Hvad er det for, noget underligt? Hvad er det for en underlig mekanisme, der går i gang? Og øh, det, som vi skal kigge lidt på her, og den måde, som, som jeg tror, man allerbedst kan forstå det her med, med kraft på, det er øh, at se på cancerceller som celler, som er holdt op med at følge kroppens egne spilleregler, eller kroppens love. Og... Øh, jeg ved ikke hvor mange af jer der genkender den her person her på, på billedet, men øhm, det er det var indtil for nyligt eller indtil for nogle år siden den største sportsstjerne i historien. Det var jo Lance Armstrong, som vandt Tour de France syv gange i træk, og øh, han var alles idol, indtil at man fandt ud af, at han havde snydt med doping, og øh, derfra så gik han fra at være den mest beundret til at måske at blive den mest foragtet. Og øh, det er lidt det samme. Med, med, med cancer. Lance Armstrong han fandt ud af, at det går ikke at øh, bryde med spillereglerne. Det kan godt være, at det går godt et stykke tid, men på et tidspunkt så fanger bordet. Det er nøjagtigt det samme i kroppen. Det kan godt være, at det, på et tidspunkt, at, at det i en periode går godt, og man ikke mærker til, at øh, der, der sker snyd, eller der sker brud på, på kroppens lov, men på et tidspunkt så kommer det til at gå galt. Og øh, hvad er det så, cancer det er for noget? Den her, øh, den her illustration her, den kan godt virke sådan lidt langhåret, men bare rolig. Jeg tror, at vi kommer til at forstå den meget godt. Det er faktisk ikke så svært, som det ser ud. Øh, det som den her øh, illustration den handler om, det er, hvad er det, på hvilke områder er det, at kraftcellerne de bryder med kroppens love? Og øh, den første... Den, den, det første sted, hvor at, øhm, kraftcellerne de bryder med kroppens love det er, at de øhm, er holdt op med at reagere på signalerne, som kroppen sender. Det er jo sådan, at kroppen den sender signaler til alle celler, og den kan fortælle cellerne, om de skal dele sig, eller om de skal holde op med at dele sig, om de skal slå sig selv ihjel, eller om de skal leve videre. Det, har, det er der fuldstændig styr på normalt. Men øh, de her celler her, de... Øh, de har de, de holdt op med at, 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 at bruge de her, de her, eller respondere på de her signaler her. For eksempel, hvis man har et sår, så er det meget, meget praktisk, at man har celler, som kan dele sig. For ellers, så vil vi, når vi får et sår, så vil, vi, så vil såret blive, blive ved med at være der. Men fordi man har nogle celler, som i kanten af såret får besked om, at nu skal de begynde at dele sig, så begynder de at dele sig langsomt, så begynder de at fylde såret ud. Og til sidst så har man et hele sår. Så det der med celledeling, det er meget hensigtsmæssigt. Problemet er bare, når det løber løbsk. Og kraftceller, de øh, er blevet så at sige selvforsynende med vækstsignaler. Det vil sige, de, kan, de sender signaler til sig selv om, at de, øh, de deler sig. Og så bliver de bare ved med at dele sig. Man kan sammenligne det lidt med sådan et grønt lys i et lyskryds. Vi ved alle godt, at vi skal køre, når det bliver grønt. Og når det er alt andet end grønt, så skal vi ikke køre. Men I kan jo forestille jer, hvis man nu var så smart, at man monterede sådan en her model øh, af en, øh, af en øh, sådan en, en, en lys, et lyssignal i sin bil, og så sørger man for, at det her lyssignal, det altid lyste grønt, når man var ude at køre. Så når man kom til et lyskryds, så i stedet for at kigge ud på de store øh, lys, så kiggede man på sit eget lille øh, lyssignal, og det ville altid være grønt, og så kunne man altid køre. I kan godt forestille jer, hvor meget kaos det ville skabe i trafikken, hvis man hvis man havde sådan. Og det er det, kan selv, de gør, de er så at sige vel, selvforsynende med, med vækstsignaler. Så det er jo ikke så godt. Den næste ting, øh, som vi skal se på, som øh, er det, øh, der hvor der står insensitivity to anti-growth signals. Altså der hvor den røde øh, cirkel er rundt. Det handler om, at cancerceller eller kraftceller, de er blevet immune over for stopsignaler. Så ikke kun giver de sig selv væk hele tiden, men de reagerer heller ikke, når kroppen den siger stop. Og det kan man også illustrere med et det, det røde lys. I kan godt forestille jer, hvis alle bilister i København er bare hørt, selvom det var rødt, så, så, så ville de jo gå fuldstændig galt og det er jo derfor det går så galt med, med kraftceller, fordi det er ligesom om at de ikke rigtig reagerer, når der kommer rødt lys. Den, der hvor vi har den røde pil på, på illustrationen her, det næste punkt, det er at kraftceller, de kan invadere og ødelægge andet væv i kroppen. Det vil sige, hvis du har en, en for eksempel en kraftsvulst i de nyre så kan de nye celler, som egentlig tilhører nyeren, og egentlig kun skal være i nyeren, de kan sprede sig med blodet, og så kan de sætte sig alle mulige andre steder og vokse videre. Det er noget helt specielt, altså det plejer celler i kroppen aldrig nogensinde at gøre. Men den her invasion her, det er også faktisk et brud på kroppens regler. Og øhm, man kan sammenligne det lidt med, øh, med militæret, når man bliver invaderet. Det her det er et, et billede fra Haderslev i, i 1940, da Danmark blev invaderet af Tyskland. Og øh, man kan sige, for tyskerne var det jo ikke noget problem at have en stor hær. Det var ikke noget problem for dem, at de havde et stærkt øh, militær. Problemet det kom, da de begyndte at overtræde de internationale love, og de begyndte at invadere andre lande. Det var der problemet opstod. Og øh, det er det samme med cancer. Det der med, at de invaderer og sætter sig i fremmede fremmed væv, det er det, der er det farlige. Ja, og så er der også den anden ting med cancer, det er, at normale celler, de kan dele sig et vist antal gange, og så kan de ikke dele sig længere, så bliver de så at sige senile, kalder man det faktisk. De kan dele sig nogle af dem, de fleste, maks 30 gange, så holder de op. Ja, og det kan man sammenligne lidt med, eller bare for at illustrere det, så har vi det her billede her fra, fra USA, en familie. The Duggar Family, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har hørt om dem, men øh, de havde den filosofi, at, at man skulle få så mange børn som overhovedet muligt. Og på det her billede, så har de 19 børn, og øh, moren hun, hun ventede stadigvæk et til, og jeg tror, de nåede op på 21 faktisk. Øhm, men på et tidspunkt, så holder det selvfølgelig op, så siger øh, naturen stop, og det gjorde den også i øh, Duggar-familiens tilfælde. Og sådan er det med celler. De kan dele sig et vist antal gange, men så holder de op. Cancerceller, de har, den, de har fået den fordel, om man så må sige, at de kan blive ved med at dele sig, og ved med at dele sig, og ved med at dele sig. Og derfor så kan sådan en cancersvulst, den kan vokse så kæmpestor, selvom at, at normale celler aldrig nogensinde vil kunne dele sig så mange gange. Ja, og så er den, den, femte ting, som øh, cancerceller de kan, det er, at øh, de kan så at sige tiltrække sig blodårer og, og blod blodtilførsel så de kan fortsætte med at vokse. I ved godt at alle celler i kroppen de har brug for blod fordi de har brug for ilt, de har brug for næring og de har brug for et sted hvor de kan smide deres affald ud så, så det kan blive transporteret væk. Og sådan ind i en kraftsvulst, så er det sådan at den vokser så hurtigt så under normale omstændigheder så kan øh, blodårerne de kan ikke nå at vokse ind i kraftsvulsten for at ernære den. Men det, som, som cancerceller de har, de har den egenskab, at de kan tiltrække sig de her blodår her, så de kan få blod stadigvæk. Hvis de ikke havde den egenskab, så kunne kraftsvulster ikke blive ret store. Og så ville de ikke være det problem, som de er. Og jeg har sammenlignet lidt her på det her billede her med, øhm, med en... Øh, I kan forestille jer, at hvis I har et, et, drivhus, en meget nem måde at lue ukrudt på i et drivhus, det er kun at vande der, hvor I har jeres grøntsager. Fordi så bliver det ørken alle andre steder. Så behøver man ikke at, at løbe ukrudt der. Men prøv at forestille jer, hvis I havde ukrudt i jeres drivhus, som var så intelligent, at det kunne om natten, mens I sov, så kunne det tiltrække sig de i her, det her, den her vandingsanlæg. Jeg ved godt, det er måske sådan lidt science fiction at tænke over. Men det er altså det, der foregår inde i kroppen. Ukrudtet, om man så må sige, eller cancercellerne, de kan tiltrække sig vandslangen, så de stadigvæk kan få næring. Så det er jo... Det er jo man må sige der, der det er næsten som om at der er en vis intelligens over det her. En ond intelligens. Den sidste ting som øh, kraftceller de kan, det er at de kan de er modstandsdygtige over for celledød eller selvmord. Det er sådan at blandt mennesker så er selvmord jo altid en, en en tragedie. Men blandt celler så er det faktisk mange gange hensigtsmæssigt. Og derfor så kan alle celler under normale omstændigheder få besked på, at nu skal de begå selvmord, og så demonterer de lige så stille sig selv, og så går de i opløsning. Og der sker ikke noget betændelsestilstand eller noget som helst. Jeg ved ikke, om I ved det, men, men øh, i fostertilværelsen, når, øhm, når, når, når hånden den dannes i fostertilværelsen, så dannes den ikke med, med fem fingre i starten. Den dannes faktisk som sådan en plade, ligesom en, en, ligesom en andefod. Og det, der så sker, det er, at, at de celler, som er imellem fingrene, de får besked på, at de skal begå selvmord. Og så begår de lige så stille selvmord, og så dør de ud, og så dannes fingrene lige så stille, fordi at de celler, som er i mellemrummene, de får besked på, at de skal gå i opløsning. Så ender man op med en hånd. Så det har sin plads, men uh, hos cancerceller, der bliver den egenskab, så at sige, misbrugt. Så cancercellerne, de fortsætter med at leve, selvom at de får besked på, at de skal dø. Og øh, ja, det her det er så et, et billede af en øh, en cancercelle, den gule celle der i midten, som får besked fra immunforsvaret om, at den skal øh, at den skal dø. Og øh, den der den der fangerarm der, som, som det her, den der immuncelle, den den øh, viser, den bliver kaldt meget dramatisk The Kiss of Death, fordi det, det er den måde de signalerer til cellen, at den skal dø. Men en cancercelle, den er altså modstandsdygtig over for, for, for den slags påvirkning. Spørgsmålet det er, hvad er det, der gør, at de her cancerceller får de her meget intelligente, geniale egenskaber lige pludselig? Hvad er det, der går galt? Og øh, det er selvfølgelig klart, man har fundet ud af, det som er galt hos en cancercelle, det er, at der er sket nogle ændringer i generne. Så generne er blevet ødelagt, og derfor så får cancercellerne de her egenskaber. Men det svarer jo ikke vores, det jo ikke vores spørgsmål. Fordi vi, vi vil jo gerne vide, hvorfor er generne ødelagt? Hvad er det, der er sket? Nemlig, og øhm, man har fundet ud af, at det, som ødelægger vores gener, og det, som fremprovokerer cancer, det, øhm, det skyldes i øh, 95% af tilfældene, 90-95% af tilfældene, så skyldes det øh, miljøfaktorer, det vil sige ting, der foregår omkring os, som påvirker vores celler i en uheldig retning. Og i 5-10% af tilfældene, så, er det nogle, så har man arvet nogle defekte gener fra sine forældre. Og øh, de her arvelige gener, som giver cancer, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, som har hørt om de der BRCA-mutationer som kvinder de, de får, og, og, som giver dem en, en 80% livstidsrisiko for at få brystkræft. Der er nogle, nogle berømte, en berømte, skuespiller, ved jeg, som, som, fik konstateret det her, og som så lå sin, begge sine bryster fjerne, simpelthen bare forebyggende. Fordi de sagde, at det er næsten 100% sikkert, at du får brystkræft på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, om I har hørt om den historie, men, men det, det er altså de her 5-10%, vi snakker om. Det er de her få tilfælde, hvor man har arvet nogle defekte gener fra forældrene. Og øh, jeg ved ikke, hvordan I har det, men når jeg kigger på den der, den der inddeling der, øh, så ved jeg godt, hvor at jeg vil sætte ind, hvis jeg vil øh, gøre en, en, en stor forskel i cancerbekæmpelsen. Hvor vil I vi lige gribe ind? Vil I gribe ind på de der steder, de der 5-10% eller de der 90-95%? I kan også se, langt den, største, langt den største del af cancer skyldes miljøfaktorer. Og så har vi så en, en, en anden lille øh, hvad hedder det, et andet lille skema nederst i billedet, som viser nogle af de ting, som, som gør sig gældende. Og vi, vi skal se lidt på det altså. Øh, man man øh, ved, at ca. 30% af alle, det er næsten hver tredje af alle cancertilfælde, ikke kun lungekancer, næsten hver tredje cancertilfælde kunne have været undgået, hvis rygning ikke fandtes. Det ved man. Så man kan sige, at de strenge rygelover, som vi har i, i, i Norden og i Danmark, de er, øh, de er nok på sin plads. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, som har set de her reklamer her, de var mest prominente før i tiden. I dag så er det jo ulovligt i Danmark at gøre reklame for, for tobaksvarer. Men ham her fyren her, han blev kaldt The Marlboro Man. Og øh, jeg ved ikke... Jeg ved ikke helt, hvad forbindelsen er mellem at ryge og være, at være cowboy og sej. Men øh, det, var, det var det billede, man ønskede at skabe i gamle dage i hvert fald. Eller, eller før i tiden. Øh, et salstriks. Jeg ved ikke, om I ved det, men den første marlboro man, den første skuespiller, han døde faktisk af lungekancer. Øh, og så fandt man ud af, at øh, så fandt man ud af, at, at øh, det var ikke kun rygeren, der blev skadet af, at, øh, at tobaksrøg. Men faktisk dem, der sad ved siden af, altså dem, der blev udsat for rygning, passiv rygning, som det hedder, de, øh, det var faktisk mindst lige så skadeligt for dem. Ja, og derfor så lavede, de, så lade de den her reklame her, hvor, hvor at, at, hesten, som Marlboro Man, han rider på, den er død af, af passiv rygning. Så, så, så tobak, det har det har en rigtig stor indflydelse i det her spil. Så ved man, at cirka 20% af alle cancertilfælde de, de skyldes mikroorganismer, det vil sige infektioner med enten bakterier eller virus. Og øh, der er den helt store, det er selvfølgelig øh, den øverst øh, på billedet, som hedder HPV, som giver livmorhalskræft, og som bliver overført seksuelt. Og der ved man, at øh, der er, to, der er to grupper af kvinder, som har 0% risiko for at få øh, livmoderhalskræft på grund af HPV. Og det er for det første den gruppe, som øh, er jomfruer gennem hele livet. Og nummer to, den gruppe, som har et øh, forhold til en anden person, eller til, til en mand, som også kun har det ene forhold. Det vil sige et monogamt forhold. Så de to grupper de har nul risiko for at få øh, HPV-infektion. I dag så giver man selvfølgelig vacciner. Man tilbyder det gratis til alle piger, som er fyldt 12 år. Så man prøver at komme, komme det til livs på den måde. Øh, og øh, ja, det er der så nogle delte meninger om. Men øh, det er ikke kun HPV. Det er også øh, den bakterie, I kan se den lille bakterie med, med, med den hale der, som hedder Helicobacter pylori. Det er en bakterie, som findes i mavesækken og som også kan give mavesår. Men den giver altså også mavekancer. Det er ikke så meget i Danmark, det er mest i, øh, i, øh, i asiatiske lande. Men det kan også godt forekomme i Danmark. Cirka 20 af alle danskere de er inficeret med den her øh, bakterie i deres mavesæk. Og halvdelen af dem mærker aldrig nogensinde til det. Så det er en lidt speciel bakterie. Og så har vi sådan epstein barr virus Det er den virus, der giver forkølesesår. Og den kan faktisk også være med til at give kraft. Det er den nederst. Så øhm, bakterier og virus spiller en rolle. En anden ting, der spiller en rolle, det er sådan noget som alkohol. Man ved, at 4% af alle cancertilfælde, de skyldes, eller de kan direkte tilskrives alkoholmisbrug eller alkoholforbrug. Og det er selvfølgelig øh, cancertyper, som øh, er relateret til til munden, til svælget og til mavesækken, altså der, hvor, hvor kroppen kommer i kontakt med, med alkoholen, men også noget som brystkræft og andre ting. Så det er også, det er også et, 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 et vigtigt punkt. Og når man ved, at danskerne de er verdensmestre i at drikke alkohol, så er det også bestemt en, en, en ting, der er vigtig at have med. Ja, så kommer der igen en stor en. Man mener, at hver tredje cancertilfælde kan forebygges eller forhindres, hvis man bare havde en hensigtsmæssig kost. Og øh, her er det specielt rødt kød, og det er forarbejdet kød, som er den store sønder. I mindre grad hvidt kød. Ja. Og rødt kød heller ikke lige så meget som forarbejdet kød. Industrielt forarbejdet kød, sådan noget som bacon, sådan noget som pølser, den slags, det er, har man fundet ud af, helt uden tvivl, øh, har en sammenhæng med cancer. Og når vi ved, hvor meget der bliver spist af det her i verden, så ved vi, at det er et problem. Det er, ikke kun, øh, det er ikke kun kød. Det er også sådan noget som et forhøjet salt øh, forbrug. Og så er det også indtag af sukkerholdige varer. De ting ved, man har, har noget at, at sige. Og interessant nok, så ved man også, at kost, det kan være med til at forsage cancer, men faktisk så kan det også være med til at forebygge cancer. Det er bare nogle helt andre varer, man skal spise. Det, det er de her varer her. Det er det, altså grønne grøntsager og fuldkornsprodukter, det er også noget, som, det er, noget, som er med til at, hindre og forebygge cancer. I kan godt se, der er et problem mellem, altså der er et problem med det her emne om kost. Og hvad er det? Det er, at de usunde ting her, de er, de smager bedre end de sunde ting. Vil I give mig ret i det? Nej. Nej, det <laughs> Nej men det, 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 det siger man, når man sidder, det, det siger man, når man sidder til sådan et her foredrag. Så, så er det klart. Så vil man selvfølgelig foretrække broccoli frem for en sodavand. Det ved jeg godt. Sådan er det. Men, men, øh, men, hvordan, hvordan foretager vi vores valg i dagligdagen? Det er det, der er spørgsmålet. Og faktum er bare, at når folk skal vælge, så vælger de det usunde frem for det sunde. Og øh, det er lidt interessant, altså. Når øh, American Cancer Society, som er en, en stor øh, autoritet på det her område, når de, skal, når de skal fortælle os, hvordan vi skal spise for at undgå kraft, så siger de sådan her. De siger, at indtil vi ved mere viden, eller indtil vi får mere viden på området, så er vores bedste råd, det er en kost, som hovedsageligt er plantebaseret, hvor man begrænser indtaget af rødt og forarbejdet kød og hvor man understreger anvendelsen af en variation af grøntsager, frugt og fuldkorn. Så American Cancer Society de siger, at man skal spise grøntsager, frugt og fuldkorn. Da jeg læste, den her, da jeg læste den her, det her citat her, så mindede det mig om noget andet, jeg havde læst. Og øh, det kan man nemlig læse i 1. Mosebog, kapitel 1, vers 29, når Gud han giver mennesker deres oprindelige spiseseddel. Prøv at se, hvad han så siger. Så siger han, nu giver jeg alle planter, der sætter frø på hele jorden, og alle træer, der bærer frugt med kerne, dem skal I have til føde. I kan godt se, er der, er der ligheder mellem, hvad, hvad, hvad Mosebog siger, og hvad American Cancer Society de har fundet frem til i 2014. I kan I godt se, at der er en, en, vis sammenhæng der? Jeg synes, det er så interessant, at, at uh, faktisk så, så kan man se, at, at Gud han ville gerne have, at vi mennesker skulle spise det, der var allerbedst for os, og det, som kunne forebygge de her alvorlige sygdomme her. Vi skal også snakke lidt i det her foredrag om behandlingen af cancer. Vi, tager det, vi skal ikke bruge så lang tid på det. Standardbehandling. Hvad gør man, når man har fået cancer? Det man gør, det er, at hvis det kan opereres, så opererer man det væk. Man fjerner det simpelthen. Virker det? Ja, ja det virker nogle gange. Det virker bestemt ikke altid. Er det gratis at behandle, eller gratis at operere? Det er det aldrig. Der er altid næsten altid bivirkninger. I kan forestille jer, hvis man har fået opereret halvdelen af lungen væk på grund af en så kan I forestille jer, hvordan man, man så skal puste, når man skal løbe op ad bakken. Eller for eksempel, hvis man har, skal få fjernet æggestokkraft, så bliver de nogle gange nødt til at fjerne næsten det halve af, af, af tarmene, og, og det, det er bestemt ikke gratis, altså. Så... Øh Måske det er det bedste, vi har indtil nu, i hvert fald inden for skolemedicinen, men uh, det er langt fra sådan, at træerne, de vokser de ind i himlen. Så har vi selvfølgelig den næste. Det er den behandling, som der er ingen, der har lyst til at snakke om. Kemoterapi. Kemoterapi, det, har, det er jo kendt for at have nogle, nogle meget alvorlige bivirkninger. Øhm, min, uh, en, i, en, en i min familie, hun, uh, hun fik brystcancer, og... Uh, hun besøgte os, mens hun var midt i gang med en, en kemoterapi behandling. Og jeg må sige, at jeg har aldrig set. Jeg har aldrig set en, et menneske næsten lide så meget, som hun led der. Altså, det, var, det var helt frygtelig. Øhm, så det er en, en meget, meget skræmmende behandling. Virker til kemoterapi? Hvad tænker I? Der er nogle mennesker, som synes, det er ab aldeles absurd at fylde gift i sig selv, når man har en, en alvorlig sygdom i forvejen. Hvad tænker I? Virker kemoterapi? Nogle gange. Ja. Altså, vi har en, jeg havde egentlig lovet mig selv, at vi ikke skulle se så meget på grafer, fordi det er sådan lidt langhåret. Men øhm, hvis I kan se ud af den, den nederste, den nederste x-akse der, hvor, hvor, hvor I har månederne, så kan I se, at, øhm, at der er op til 60 måneder der. Og så overlevelsen, den er oppe af y-aksen. Og der, hvor der står 1,0, der lever alle sammen. Og så ser man så, som tiden den går, hvor mange der dør, det vil sige hvor få der er tilbage, hvor få der så at sige overlever. Der kan vi se, at det her det er efter en, en, en øh, alvorlig form for lungekancer. Og I kan se, efter, øhm, efter et halvt år, efter seks måneder, så dem, som ingen behandling fik, kan I se den, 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 første, øh, den første, linje, så at sige, den første graf, hvor der står ingen behandling. Der var der ikke nogen i live efter seks måneder. Der var alle døde efter seks måneder. En meget, meget aggressiv form for lungekancer så var der dem, der havde fået kemoterapi. Og der kan I godt se, der går det lidt bedre. Der, der kan I se, at, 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 efter cirka 60 måneder hos dem, som ikke havde, hvor sygdom ikke havde spredt sig så meget, der var der så begrænset sygdom. Dem, som havde begrænset sygdom og samtidig fik kemoterapi, der var der faktisk 20 procent, der var i live efter 60 måneder. Kan I se, hvordan man aflæser den graf der? Så 20 procent var i live efter 60 måneder. Og, øh, det er klart, det er jo bedre end dem, som ingen behandling fik. Men I kan godt se, det er jo ikke sådan, at, at man er garanteret en, en billet til livet ved, at man øh, tager kemoterapi. Det hjælper nogen, det er livsforlængende hos mange, og så kan det helbrede nogle få. Så øhm, standardbehandling, ja, det er ikke, øh, ikke lutter okay. Så har vi det, nye, det nyeste skrig, det er den behandling, der hedder den targeterede behandling. Og øh, den går ud på, at man øh, finder nogle specifikke egenskaber, som cancercellerne har, og så danner man nogle stoffer, nogle kemikalier, som kan gå ind og angribe kun cancercellerne. Det vil sige, at de raske celler bliver ikke angrebet, men cancercellerne alene bliver slået ihjel. Det lyder jo meget godt i teorien. Og øh, man har lavet nogle stoffer, og øh, de virker sådan nogenlunde. Altså. Der er nogle af dem, som virker bedre end andre, og det er kun på nogle ganske bestemte cancertyper, de virker. Uh, vi har nogle billeder eller vi har nogle navne her. Vi har glibek, herceptin, avastin og darzalex det er den sidste nye der der er kommet ud. Og uh, det er ikke fordi I skal gå og huske på de her navne her, men nu har jeg bare nævnt dem for jer. Uh, glibek der var stor opstandelse da den kom frem. Nu troede man at nu har man endelig løst kræftens gåde, der i starten af år 2000, uh, fordi at den kunne kurere, eller den kunne i hvert fald holde patienter i live, som havde en dødelig form for blodkræft, som hedder kronisk myeloid leukemi men øh, så fandt man så ud af at, at, at der var rigtig mange eller der var nogle patienter som blev resistente altså modstandsdygtige over for den her og så døde de alligevel. så det var ikke sådan så super og den virker ikke så godt på andre cancertyper heller måske den, den største ting ved de, her, øh, ved de her behandlinger det er nok den her ting Som vi kan se fordi at øh, det er nogle det er noget det er noget ganske kostbart noget, det her altså. Og øh, specielt når man tænker på, at det, er, at det er livslang behandling, eller det er i hvert fald en behandling, der løber over mange år, så er det virkelig noget, som, som koster. Så er det her svaret på, på cancerproblemet? Det tror jeg ikke, det er altså. Det må jeg sige, det tvivler jeg på. Fordi vi har ikke råd til, at sætte alle vores cancerpatienter i, i gang med det her, og øh, det virker heller ikke på alle ting. Nej. Der er også nogle spændende, Øh, opdagelser inden for alternativ cancerbehandling. Man ved, at øh, over halvdelen af alle cancerpatienter har på et eller andet tidspunkt prøvet en eller anden alternativ behandling. Hvad enten det er akupunktur, eller magnetsten, eller hvad ved jeg. Der er rigtig, rigtig mange, som har øh, som prøver alternativ behandling. Og øh, det, jeg gerne vil, øh, jeg vil gerne fremhæve nogle få ting, fordi der er, det er et kæmpe stort område, men bare lige nogle få interessante ting vi er nævne. Øhm, der er et, et øh, en urt, som øh, man kender fra Kina, som hedder Artemisia annua. Og den her urt her, der er et billede af den på skærmen ja, som man kan dyrke også i Danmark. Den øh, man opdagede for en del år siden, at den var exceptionelt effektiv mod malaria, og derfor så er den i dag, øh, den er i dag en del af standardbehandling inden for malaria. Selvfølgelig har, har firmaerne, de har selvfølgelig øh, taget de aktive stoffer ud, og så, så, taget patent på dem, og så på den måde behandle. Men altså selve urten i sig selv, den er også effektiv mod malaria. Og så var der nogen, som fandt ud af, eller prøvede at øh, teste mod, mod kræft. Og der fandt man ud af, at den, havde en, en den var meget, meget effektiv mod kræftceller, øh, blandt andet fra hjernekraft, fra brystkraft, og leverkraft og og prostata kraft. Og øh, der slog den 95 af kræftcellerne ihjel, mens de raske celler, de øh, de var stort set øh, uantastet. Og øh, man har desværre ikke øh, haft øh, mulighed for at teste rigtigt efter på mennesker endnu. Og derfor så, øh, så er der ikke lavet nogen, nogen, nogen studier, men jeg synes det er meget jeg synes det er meget lovende. Uh, og jeg må sige, at jeg, jeg, jeg vil gerne følge den, den udvikling, der sker. Så uh, er der også et andet stof, og det er gurkemeje. Og det kan være, at i spørger jer selv, hvordan kan det være, at gurkemeje har en plads her? Det er jo sådan et køkkenkrydderi, som vi alle sammen kender til. Faktisk så ved man, at gurkemeje er antiinflammatorisk, det vil sige betændelseshemmende, og uh, det virker godt på en, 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 en del forskellige ting. Og der er også nogen, som har prøvet at tilføje det til cancerbehandling for at se hvilken effekt det havde. Der var, der var et studie, som jeg bare lige vil nævne, hvor man testede af på mus. Man gav musene brystkræft. Og så lod man den her brystkræft sprede til lungerne. Det sker også hos mennesker. Det er ofte at brystkræft spreder sig til lungerne. Det er endnu oftere, at det spreder sig til leverne eller knoglerne, men lungerne er det ofte. Og man ved at når brystkræft har spredt sig til lungerne, så er dødsraten den er omkring 100%. Altså det, er der ingen, der overlever, når, når brystkræften først spreder sig der. Det, man så fandt ud af, det var, at, øh, at man øh, gav de her mus brystkræft, så ventede man til, at det spredte sig til lungerne, og så prøvede man så at behandle de her mus her, for at se, om man kunne hindre, at brystkræften spredte sig til lungerne. Så man behandlede med et, et uh, kemoterapistof, som hedder taxol, som også bruges til mennesker, og så fandt man ud af, at når man gjorde det, så kunne man forhindre 23% af musene, at det spredte sig til lungerne hos dem. Okay, så det vil sige, at cirka omkring hver fjerde mus slap for at få spredning til lungerne. Det var stadigvæk tre fjerde, der fik spredning til lungerne og døde. Så det hjalp jo selvfølgelig. Så prøvede man at give taxol, samtidig med at man gav dem gurkemeje på samme Kan jeg vide, hvem der har fundet på at give dem det? Altså det er et godt spørgsmål. Det var i hvert fald meget fint, som gjort af dem. Og så fandt de ud af, at i stedet for, at man hindrede spredningen hos 23%, så hindrede man spredningen til over, på over 70%. Nej, ja, det er 22%, undskyld. Så når man gav både gugemeje og kemoterapi, så hindrede man spredningen hos 75%, i stedet for kun 22%. Så det må man sige, det var noget, som, det er noget, som, som sig. Altså. Og øh, nu siger jeg bare noget ud fra min helt egen private erfaring, og det her det er der ikke nogen studier, som, som, øh, som støtter op omkring endnu. Håber jeg. Jeg håber det kommer. Det som, øh, det som der så er nogen, der har tænkt, det er, hvad nu hvis man tager Artemisia og så sætter Gorgameja sammen med Artemisia og så giver de to ting sammen, det kan være at man så får en synergistisk effekt, altså hvor de to hjælper hinanden til at blive bedre. I ved godt, synergi, det, altså en and, et andet ord for synergi, det er, at 2 plus 2 er lige med 5. Better together, som det hedder på engelsk. Når man, når man kombinerer noget, så, så bliver det endnu mere øh, effektivt, end de to ting ville have været separat. Så, og jeg, jeg, kan sige, altså, der, jeg, jeg, kender en, en, dame, som havde, øh, som havde nej, undskyld, øh, lungecancer. Og, og det, var, det har spredt sig til den anden lunge. Og... Øh, hun blev sat i behandling her for to måneder siden med Gurkemeje og Artemisia. Og hun var til scanning her for nogle uger siden. Og øh, det har vokset helt indtil nu, selvom de havde givet hende kemoterapi og sådan nogle ting, så var det vokset igen. Øh, men efter hun har kommet for den her behandling her, så er så det holdt op med at vokse. Og hun har det rigtig godt. Så hun er meget, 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 meget Uh, og det er, jeg må sige, at jeg er meget opmuntret over at se det. Jeg, jeg, synes, det er meget, meget spændende for at sige det, for at sige det mildt. Ja, og så var der en anden, en anden mand, som havde en, en cancer med metastaser til både hjernen og, og nyrerne og prostata. Uh, og de har også bare fulgt ham, hvordan det hele det er vokset på ham i løbet af tiden. Og han er selvfølgelig også døende. Men han er også blevet sat på, på de her to ting sammen. Artemisia og Gurkemeje sammen. Og uh, han, uh her for første gang, han blev skannet her for en, en, uge eller to siden, og for første gang, så uh, kunne de se, at det var stagneret, det vil sige, at det havde ikke vokset hos ham. Så jeg synes, det er lovende, jeg synes, det er spændende, jeg synes, det er sådan nogle ting, man burde, uh, man burde uh, forske mere i, fordi du okay, Maja, altså, det er fuldstændig, du har ingen bivirkninger, udover at du bliver meget uh, orange på fingrene, når, når, du håndterer det. Og, og hvad hedder det, Artemisia, det er også, det kan man også tolerere i store doser. Så ingen bivirkninger, og hvis det har en god effekt, så må jeg bare sige, at det er, det er virkelig, virkelig værd at, at holde øje med. Og så koster det jo heller ingenting. Vi snakker jo ikke 900.000 om, om året. Spørgsmålet det er: Hvis du kunne vælge, hvad vil du så vælge? Jeg så sige, at du havde adgang til den allerbedste behandling, der fandtes. Penge var ikke en issue. Vil du så helst have cancer, og så bare kunne blive behandlet, eller vil du gerne undgå at få det fra start af? Det er jo så en af de spørgsmål, som man kan betegne som et dumt spørgsmål. For selvfølgelig vil alle helst undgå det. Der er ingen, der har lyst til at få det. Men se, det bliver meget vanskeligere, når man ser spørgsmålet på den her måde her. I kan godt se, det er det samme spørgsmål. Nu er det bare i en lidt anden kontekst. Hvad, hvad skal man gøre, når, når det usunde, når den, når den cancerfremmende livsstil, den lokker? Hvad gør man så? Kan I godt se? Man har brug for motivation. Spørgsmålet er, hvad er det, der skal motivere os til at foretage de ændringer, der er nødvendige for at forebygge cancer? Må jeg stille et spørgsmål? Hvis I ser den her person på, på skærmen, som, øh, som sidder inde i en bar, og han er ved at tænde en cigaret. Hvis jeg nu gik hen til ham, og så sagde jeg til ham, du skal holde op med at ryge det skal være nu. Og hvis du ikke holder op med at ryge, så kan det være, at du får cancer i lungerne og dør af det, når du bliver gammel. Tror I det motiverer ham til at holde op med at ryge? Hvad tror jeg? Hvad siger du? Ja, det kan man også gøre. Hvis man nu viste ham en rigtig, rigtig sort lunge, så siger han, ved I, hvad så han siger? Så siger han, den har jeg allerede set på tobakspakkerne. Der er der masser af billeder på tobakspakkerne på alle pakker, så står der i dag, at rygning dræber. Eller noget i den stil. kan I godt se, at vi har brug for noget mere end det til at motivere os. Hvad er det, der kan motivere os? Se, det der med motivation, det har specielt den amerikanske hær interesseret sig rigtig meget for. Fordi de skal kunne motivere unge mennesker, som har familie derhjemme, til at løbe ud på frontlinjen og sætte deres liv på spil for, for deres land. Okay? Kan I godt se, at det kræver motivation. Så herren har forsket i, hvad er, den be, hvad er det bedste motivationsmiddel. I mange år så troede man, at det var frygt. Og derfor så galt det om at øh, gøre straffen for ulydighed meget hård. Men de fandt ud af, at det virkede ikke så godt, fordi de der soldater der, hvis bare at, at, at kampen der var hed nok, så var det lige meget, hvilke repræsalier som, øh, som ventede dem. Så vi, kunne de stadigvæk finde på at, øh, at desertere. Men det man så fandt ud af, det var, at øh, hvis man kunne få dem til at forstå, at de kæmpede for deres familie, at de kæmpede for, at deres børn kunne blive voksne, og for, at deres familie kunne blive bevaret, man forstod, at de ligesom forstod tanken bag, hvorfor de var derude, så fandt man ud af, at det motiverede dem langt mere. Så kunne, de, så kunne man næsten få dem til at gøre hvad som helst, bare at de forstod, at de gjorde det for deres, for deres kære derhjemme, dem, som de holdt af derhjemme. Og øh, jeg tror faktisk, det er lidt det samme med, øh, med sundhed. Hvad er det, som kan få os til at holde til at ændre livsstil? Der er nogen, der siger, at at ændre folks livsstil, det er lige så svært som at ændre deres religion. Det sidder bare dybt indgroet i os. Hvad er det, der kan få os til at, at ændre os? Og der må man bare sige til, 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 til de lidt ældre at tænk at du kan blive tænk de ekstra år du kan få sammen med dine børnebørn. I ved godt ældre mennesker de har et et exceptionelt blødt sted for deres børnebørn. Jeg ved ikke om om I har opdaget det, men sådan er det. Prøv bare at se det billede der på på skærmen. I ved godt der er, der vil ikke være nogen andre end end det der barnebarn som vil kunne tage den mand der på næsen. På for at forestille dig, hvis det havde været naboen, der er kommet forbi og taget ham på næsen. Altså det havde det havde jo det havde været en, en stor fornærmelse. Men fordi kan I godt se, fordi det er barnebarnet, så er det bare liv, så er det bare lykken. Så, så vi mennesker, vi har tæt forhold til, til de personer, vi holder af, vores familie, vores vores, vores ægtefæller og vores vores børn og børnebørn. Og hvis vi kan hvis vi kan få den tanke, og det er en rigtig tanke, at det handler om at være der for vores børn. Det handler om at være der for vores ægtefælle, når vi bliver gamle, eller når vi bliver, når vi bliver ældre. Det tror jeg er den bedste form for motivation. Og øh, faktisk, så kan man næsten sige, at det er en naturlov. Nemlig, at øh, kærlighed det er en stærkere magt end frygt. Og øh, jeg tror også, det er derfor, at, at Gud han, han, han kom herned på jorden og for 2.000 år siden, fordi han gerne ville vise os, at han elskede os. Og han gerne ville være der for os og hjælpe os med vores problemer. Fordi han, han ved nemlig godt, den her, han kender godt den her naturlov. Og han ved godt, at hvis vi kunne se hans karakter, hvis vi kunne få et forhold til ham, og få kærlighed til ham, så ville det være den bedste motivation for at følge ham og gøre det, som, som han siger. Og øh, det var rigtigt dengang, og det er også rigtigt i dag. Og der er nogle steder, i, i, for eksempel i USA, hvor man benytter sig af den her tankegang her. Og man har set, at det virker for folk. Folk, de motiveres af kærlighed til deres, til deres medmennesker, til deres næste og deres familie. Så bare lige for at opsummere her til sidst. Cancer, det er oprør mod kroppens love. Og hvis vi skal forbygge cancer, så bliver vi nødt til at rette os efter de her love her. Den naturlov om, hvad der er bedst for os at putte i munden, for eksempel. Og til sidst, men ikke mindst, så er det vigtigt for os, at vi ved, at den stærkeste motivationsfaktor, det er kærlighed, det er ikke frygt. Og det er også det, der må motiverer os til at leve en livsstil, som kan forebygge kraft. Så med det, så vil jeg bare sige tak for opmærksomheden. Og uh, jeg håber, at uh, I er blevet lidt mere inspireret til at leve et liv, som kan forebygge kraft. Tak skal I have.